Det man gør, det er, at man kører skabelonen, så man kan se helt vejen over savklingen, og når man når herhen, så kan man eventuelt sætte stop, så drejer man det simpelthen rundt den her retning, og fortsætter. Det der så sker, og det vil sige her, kan man se her, så laver det sådan et snit her nemlig. Så er det kun et spørgsmål om at gøre den dybere nu, og når jeg så vil have den længere herudad, så flytter jeg bare pladen i de her hak, som vi kan se, når det er hul 2, der ikke. Skal vi prøve? Ja. Vi støver lidt, og det larmer lidt. Vil du overholde den 3? Nej, det er hul 2 stadigvæk, for så hæver vi den lidt nu. Så prøver vi lige at køre den på gangen, så det prøver at se. Så jeg vil sige, så dukker formen op herinde. Så når jeg har fundet mit dybde, og det finder jeg typisk ved at hæve den til, at jeg har ikke så meget tilbage herude i pommelen, eller hvad man kalder den herude, så jeg så nemt kan puste den ud, puste den lækker. Så flytter jeg bare brættet lidt deroppe af, så kommer jeg mere herud af nemlig. Og så kan jeg sådan stille og roligt sjusse mig frem til, hvornår det er. Det her det er kun et prøvestykke, som sagt. Men så kan man faktisk skule det ud med det hele. Prøv at mærke en gang, hvis I har